Ja, kommer. Nej, jeg skal ikke filme. Fuck du. Hej. Jeppe, hvad laver du? Ja, du skal gå foran mig, Jeppe. Du skal længere frem, så du kan se ansigtet på din knold. Kom nu frem, Jeppe. Jeg går ind i træ. Det er godt, det der. Der er skyldig på. Nej, Jeppe, din idiot!